så vi er sammen. Og jeg så godt. Og vi skal spille Song of Conquest. Og det er sådan lidt mere min alley i sådan nogle story campaigns, hvor vi har krig, herre. Der er turn-based, vi spiller hot seat, så vi skiftes til hver vores tur. Det minder meget om Heroes. Og grunden til at vi spiller i dag, det er for at prøve den nye DLC, som er herovre, der hedder Yulan, som er kinesisk inspireret med drager. Så jeg tænker bare, at vi går i gang og lige tager et hot seat game. Det er dem her. Yes, sådan der. Perfekt. Så du kan vælge din wielder her, så jeg vælger min wielder. Jeg tager ham her. Der. Okay. Så Jeg kan styre den nu. Yes, yes. Okay, lad os se. Shan the Unbroken. Der er en her. Li Xinghai. Ja, bum. These formation you're using, they're outdated. Så du hvad hans skills var? Overhovedet ikke. Texas. Hvad står der der? Specialization plus 1 damage to human troops. Og Texas. Har fedt. Jeg kommer til at have masser af penge. Vi giver ham Vanilla, og så giver vi dem Swamp People, sådan der. Så de er sammen. Det her, det er ligesom din karakter, ikke? Din lord. Og så har du building size, så kan du se her, hvad du kan bygge. Så for eksempel, a breeding ground for rats to join the ranks. The crypt. Så har du sådan nogle forskellige ting. Giver dig en wood. Giver dig en sten per runde. Giver dig guld per runde, ikke? Ja. Så bygger man forskellige ting. Og så kan de her de små bygninger, men så når du udvikler dit slot, som er her, ikke, så kan du for eksempel upgrade excavation, ikke? Ja. Og så øger du din income. Og så får du også, du kan se ekstra building sites. Så ja, får så får man ikke. Og så de unit sites kan du så bruge til endnu større bygninger. Så det vil jeg jo starte med at gøre, ikke? Okay. Og nu kan jeg så ikke bygge mere, for jeg har ikke mere. Så vælger man jo så bare højreklikker mig op, hvor man gerne vil gå hen. Og ja, alt så det der han rundt og finder nogle ressourcer. Og så alt det der gult, det er hvad du kan tage. Der er også faktisk nogle støvler her. Og så kan du gå ind her på din karakter. Og så har han inventory. Og så kan du give dig selv stats, alt efter hvad du finder. Du har dine skills herover. Jeg har noget der hedder command, så jeg kan have flere herrer. Og Call of the Faithful, så hver tur får jeg en risen. Der bliver genoplevet, ikke? Jo. Jeg spiller lige hurtigt den her. Out of movement. Jeg kan ikke gøre mere. Your turn. Så er det mig! Hey, der er jo, mand! Hvor ser jeg sej ud. Okay. Jeg tror også bare, jeg starter med her for at opgradere byen, så. Men han koster 500 guld per runde. Nej, det er for du får 500 guld per runde. Så du kan se op i hjørnet, ikke? Der har du dine ressourcer. Ja. Lige nu tjener du 600 guld per runde på grund af din passive skill taxes. Det giver dig sikkert 100 guld per runde. Så han koster 3000, hvis du gerne vil have en ny. Okay. Ja, det vil være lidt dumt at bruge penge på, tænker jeg. Men så kan du for eksempel så kan du få ham der. Eller en sten per runde koster 1200. Så kører du bare den sådan der. Så tager det en runde. Det kan du se nede i venstre hjørne, at det tager en runde at bygge. Ja, og det koster lidt penge. Og så skal jeg også bare ud og finde ressourcer. Præcis. Så pile of wood, source of riches. Der er sten deroppe, som du kan se. Oppe i toppen. Ja. Ups. Så er den der. Så kan jeg ikke gå mere. Ja. Og så giver jeg turen videre. Så jeg for eksempel, jeg vil også gerne have sten. Fordi jeg tjener ikke noget sten eller noget. Men jeg føler også bare, at sten er bare sådan en ressource, man ikke gider at gå og lede efter hele tiden. Og du kan godt finde miner og sådan noget. Ja. Det kan du sagtens, men igen, så kan du se, der er en fjende her. Og der står for eksempel threat level towards castles unknown, walk closer to find out more, ikke? Så kan jeg rykke tættere på, men lige nu, jeg ved, jeg ikke kan klare ham. Ja. Så jeg kan godt prøve at rykke her måske. Se, deadly. Det er en sten. Skal du undgå ham? Ja, fordi jeg dør. Der er ikke noget der. Okay, damn. Se, det er Oathbound. Det er dem, jeg får en tur af. Og der er en camp her, så dem får jeg gratis her 16 af. Bum. Så kan du se min her, den er heroppe. Dagger det så automatisk, hvis man ikke lige henter dem? Ja.
det gør det. Okay, fedt. Sådan der. Så jeg kan ikke gøre mere. Here you go, brothers. Thank you. Og der er også en fjende der. Ja, så Challenging. Så det betyder ja, Og men risky, det bliver svært. Og ja. Og overwhelming. Og ja, mand. Det var en rigtig dårlig idé at gå herop, mand. Ja, bare du ikke går hen til dem. Du kan godt gå op og tage den der. Bare du ikke højreklikker på dem og siger, hvad så? Bare så længe du ikke gør det, så kan du godt. Challenging kan jeg vel godt, okay? Risky er bedre, fordi du har i reelt kun 3 units. Du kan se op i hjørnet, hvad for nogle units du har. Hvor der er jeg gå ud og samle lidt sten. Der er en artefakt der. Tag også det der orange der. Og der. Hvis du gerne vil bygge noget, så kan du også det. Du kan godt bygge, hvis det er. Okay. Se, du har det der telt, der har du units inde. Bare lige så du ved det. Se, conscription offs, ikke? Så får du de der soldater der, 3 per runde. Men du skal købe dem. Men det er bare så, stacker det. Ja. Ja, jeg har ikke med movement, så jeg giver turen videre. Så kan jeg vælge nu old camp. Så har du altid valgmuligheder. Soldiers are camped here. The camp can be pillaged for gold, or the soldier can be recruited. Jeg har brug for penge. Ja. Og jeg tager selvfølgelig penge. Det her, det Men er... du kunne også, hvis nu der havde været en stor fjende, kunne du have været presset til så at tage dropperne i stedet for. Ja, fordi hvis fjenden kommer imod mig, så vil jeg risikere at tabe på grund af det. Got it. Ja, det og så ved du ikke, hvor svært det bliver? Nej. Jo, i fair. Den er fair, står der. Nå, okay. Jeg kunne ellers godt lide, at der bare stod guarded, og så ikke... Ja, det er fordi, der bygningen var guarded. Så nu tager jeg den, bare for at vise dig det. Det kan godt være, vi dør her. Det er noget, jeg heller ikke er så god til. Det er essences. Du kan godt se, at jeg har noget, der hedder Order og Destruction, ikke? Jo. På hver figur, der er noget, der hedder Order og Arcana. Det er de forskellige ting, du får per runde heroppe i toppen. Og det er dem, der gør, hvor meget mana du kan bruge på de forskellige spells. Fordi nogle spells skal bruge rød, nogle skal bruge blå, nogle skal bruge turkis. Ja. Og så kan du vælge, hvor de skal være henne, for eksempel. Du kan ændre formationen her. Og jo mere du udvikler det, jo anderledes bliver det. Og jeg ved, at de er her. Et eller andet sted. Ja, for der er jo spørgsmålstegn der, så det er der, de er. Præcis, ikke? Så kan du tage quick battle, eller du kan tage manual battle. Det er det, jeg tager mest, tænker, fordi... så har du færre tab. Ja, præcis. Lidt ligesom alle andre spil. Og som du kan se, ikke? Så kan du se, hvor langt de kan gå, ikke? Ved du hvad? Jeg lader dem lige komme hen til mig engang. Se, så fik jeg det der essence, efter de har brugt deres tur. Og så kan du se spells her. Der skal du se, hvad alt koster. Det koster 4 destruction, 4, så jeg skal vente til 4 af de der med destruction har været der, ikke? Og så jeg har med, han har en skill. 20% damage power, koster 1 movement speed og ends turn. Men jeg kan også angribe ham nu, og så kan du se, så mister han måske 1 unit. Ja. Så vi tager det. Men 20% damage i spell power, det er da rimelig fedt. Ja, så, men vi rykker os. Hold nu op. Ja. Så nu har jeg unlocket det her. Target friendly tube gets 100% all essence. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer, det der essence der. Vi angriber ham der. Okay, jeg tror ikke, jeg tror han var ranged. Det var han så ikke. Jeg får lige dræbt ham der. Nå, jeg dummer mig der. Nu fik vi momentum. Du kan se, hvems tur det er næste gang hernede i bunden, ikke? Ja. Men du kan... For eksempel, ligesom der, ham der, han var her, ikke? Jeg var heroppe. Men fordi jeg gik forbi ham, så slår han mig. Fordi jeg prøver ligesom at stikke af. Men nu kan du se, hvor mange spells jeg har herover, der er åbnet sig op. Men kan du godt gemme alt det, du får, og så tage det med til næste kamp, måske? Nej. Du kan gemme det per runde, så det stacker bare. Okay. Så til sidst, så lad os sige, du gerne vil gemme alle dine stærkeste powers til sidst. Så kan du bare blive ved med at spamme dem, så du har brugt al din essence. For nu, se, nu brugte jeg alt mit arcana, så nu har jeg kun det her tilbage. Så kan jeg gøre ham til at slå hurtigere næste gang. Åh. Så der.
Ja. Jeg kan godt lide den måde, han knælede på, sådan... Der, Fedt. boom, victory. Så fik jeg XP, og så hvis der er loot og sådan noget, så får du selvfølgelig også det. Mass move. The Risen will serve once again. Så får jeg en af de der units gratis. For det er min ability. Okay. Jeg tager learning. Så kan man... Så kan jeg få 2 Earthbound, så jeg kan få rotter. Og så kan du også se, så tier 2, det er når det er så opgraderet version, ikke? Ja. Så mange af dem, de har for eksempel ligesom her, så er der alle mulige forskellige units, du kan få. Så jeg tager selvfølgelig, jeg skal også lige have min egen lille rottebase her. Der. Bum. Go, Berish. Det vil da være dumt ikke at tage, ikke? Ja. Tag også pengeposen, der er lige noget under. Og der er en artefakt derovre til, kan du se den? Så kan du klikke op i venstre, der ved siden af dit ikon. Hvor der er sådan den der, kan du se den der, hvor den står op, der. Så kan du se hvad du har fået, den her lige der. Thoughts of riches. Tag på, pengeposen var lige ved sådan af. Og du kan bare tage til, ja, du kan gå mere end mig. Så fjerner den der. Så. Og vi har stadig 1800 guld, så vi kan godt begynde at lave flere ting. Ja, du kan jo godt opgradere og bygge samtidig. Det er bare mega. Ja, det er range units. Så jeg kan ikke bomb maker, ikke? Altså, come on. Jeg er nødt til at tage You got to, man. I got to. Jeg kan ikke have Det er rotter. ligesom, hvis jeg når til et punkt, der hedder, at jeg kan få drager, ikke? Men her. Det er jo ikke et spørgsmål, om jeg har lyst. Altså, jeg er nødt til det. Jamen, jeg forstår det godt. Altså, der kommer også, hvor du får drager. Så, Jeg skal da have nogle seje kinesiske drager. Jeg tager jeg bygger wood. Den der. Jeg kan ikke gøre mere. Jeg skal gøre det. Du har den der bygning deroppe i toppen. Jeg ved ikke, om du har taget den. Den der. Nej, det har du ikke. Granary. Source of power. Altså, nej, jeg er nødt til at have power. Jeg har taget soldaterne måske. Hvis du ikke har nok soldater. Ja. Det var godt, du tog soldaterne. Vanvittigt. Okay. Sådan der. Okay. Så har du tjekket Okay. det. Så kunne du godt overveje, se om du kunne smadre ham derovre. Det er ham der, ikke? Ja. Men jeg skal bruge det der... Ja. Jeg skal bruge 3. Ja. Ved du hvad, jeg tror bare, jeg lader det være lige nu. Jeg har Ja. bare... med meget guld, altså. Ja. Sorry. Nå, det gør ikke noget. Fik du trykket? Ja. Jeg synes, jeg havde trykket. Nå, okay, ja, okay. Så... Prøv at se der. Det ser skummelt ud, mand. Så power. Det ser skummelt ud, det der. Death comes to Åh, all du sooner sagde than noget others. Ja, tak, mand. Og ja, slap af, mand. Okay, det var en, Det er over 500 det var en ordentlig haul, det der, mand. Okay. Jeg skal tilbage. Jamen, jeg skal lige hente Nå ja, nogle nå ja. soldater. True. Ind i midten. Hvor er det, jeg skal Ind i til? midten. Bare herhen Ja. til. Du mangler lige en tur. For at kunne gøre det. Sten, man her. Ja, du mangler en sten, men det får du næste runde. Okay. Du kan se oppe i toppen, hvad du får per runde. Jamen så, ved du hvad? Jamen, Og du får en sten og en træ lige nu. ja, jeg har lavet en lumbermill nemlig. Så rotterne går der.
I stedet er Haunted, mand. Ej, det der... Ved du hvad, det her spil kan jeg godt lide. Og det er Det kunne jeg godt være frisk på at købe. Ja, fordi så vil vi spille samtidig, og så vil vi mene, at det er... Så spiller jeg min tur samtidig med din tur. Okay. Og jeg tror, du kan købe hele bundle med alle DLC'er for 26 euro. Nej. Men- Ved du hvad, consider it done. Ved du hvad, så jer der ser med derude, ved du hvad, vi kommer til at lave flere videoer på det her. Den her video spiller vi jo sammen. Ja, Men ved I hvad, Sumpert, han er overbevist om, at det der spil, det er helt sikkert værd at købe. Så jeg synes, det er meget sjovt. det er klart. Så går vi her, og så got it. Det kan jeg klare. Det kan jeg klare. Challenging? Hvad? Ja, men de her, det er leeches, mener jeg. Så de er ranged. Nej, der er Plague Rat, Legionnaires og Oathsingers. Prøv at se, jeg har næsten ikke nogen units. Nej, det er rigtigt, det er rigtigt. Så det, jeg kommer til at skyde mig selv i foden, tror jeg. Hvad jeg gør det. Okay, ja. Okay, så nu går jeg ind i mit palads her og siger, Lige jeg skal bruge soldater. Og så siger du, nej, du kan endda opgradere, fordi du har opgraderet din bygning. Hvis du trykker Upgrade Troops, så kan du opgradere alle de der conscripts. Er det ikke bedre at drafte og så opgradere bagefter? Det er fordi dem der, du opgraderer, det er dem, du har i forvejen. Okay. Se, sådan der. Bum. Så du Og så draft, siger jeg draft troops. der kan du se. Okay. Så kan du også opgradere dem der, hvis du trykker pil ned på den første. Og nå ja, Ja, 500 guld, hvad er det? Det er ingenting. sådan der. Og du kan max have 30 units på dig. Så du kan tage en af de der soldater, og så smide dem ind i din bygning. De her grenade... No available troops. Ja, der. du har nemlig kun 3 pladser, fordi du ikke har... Nå, Ja, så okay. hvis du går tilbage, ikke også? Ja. Så kan du tage en af dine units op fra linjen af, og smide dem ned der i Troops and Garrison. Tag dem, der ikke er... de er faktisk gode. Riders måske. Hvad med den der Archer? Hvad giver han i damage? Han er faktisk god. 9-15 per skud. Hvad gør hesten? 8. Okay. Det er en smagsag. Vil du hellere have en melee, eller vil du have 2 melee eller 1 range? Hvem er det, du skal? Jeg vil have 2. Ja, så går jeg ned her, ikke? Længere ned. Helt ned i den der. Herned. Jeps. Og så trykker du pil ned. Sådan der. Og så kan du købe de der nu. Sådan. Så vil jeg have dem her. Og så kan du købe 17 af de andre. Ned i bunden. De opgraderede versioner af dem. Ja. Sådan der. Nu har du en her. Okay. Så går jeg ud af den her. Yep. Og så kan du bevæge dine kriger afsted. Du kan lige nå at stoppe ham, hvis du trykker, inden du er derovre. Nå, okay. Men prøv at se, threat level er simple. Ja. Manual battle. Igen, jeg går op i at miste så lidt som muligt. Ja, du snakker. Fordi det kan jo være, at der kommer en svær modstander lige pludselig. Prøv at se min lord, Brody. Ja. Milk. Nej, det er ikke din lord. Din lord er oppe i hjørnet. Han er ikke på mappet. Det er så en af forskellene i... Men du kan se ham der, han har sin ability. Igen, jeg har aldrig spillet med den her faction, så du kan prøve at se, hvad hans ability gør. Nede i... ham der... Det er dine spells. Du kan se der. Det er hans tur, ham på 30. Ja. Ja. Så har han en ability nede i hjørnet. Spear wall. Attack the first enemy that moves into melee range. Så hvis du bare trykker på den for eksempel, ikke? Men jeg synes ikke være bedre at bevæge ham lidt tilbage, og kan du lade dem komme sagtens. til mig. Men du kan prøve at se, hvor langt de kan flyve. Så se om det er det værd. Prøv at se, hvad deres range er. For eksempel, prøv at se, jeg kan lige vise dig det. Jeg trykker ikke på noget, men bare lige se. De kan komme helt hen til kanten. Den der kant der. Så du det? Den røde linje. Det er deres range. Det er derfor, jeg tænker, at jeg vil bevæge spydspidsen her tilbage til. Så kan han angribe, når de går derind. Jamen så... Jeg tror, den der... Okay. Ja,
Jeg vil gætte på, at det er bedre at bruge ability, og så rykke din archer tilbage, sådan så de skal forbi ham uanset hvad. Okay, og hvordan bruger jeg så ability på ham her? Der kan du klikke på den der, hvor de der 3 spyd er. Sådan der. Sådan. Og så ryk ham tilbage. Så længe du ikke rykker ham ud for linjen. Sådan der. Og så kan han skyde også. Så peger du bare på den, Så du kan jeg gerne bare vælge en. Yep. Han er outside of range, så det er fordi han står bag den der sten der, så kan han ikke skyde, så du er nødt til at rykke ham ud. Men jeg kan bare vælge en af de andre så. Nej, Okay. det er ham deroppe i bombardieren. Kan du ikke se, at han står bag den der Jo. så ryk ham derud til den der. Yes, præcis. Så nu kan han. Han kan måske ramme ham på niveau 12. Nej, det er alt for længe. Nej, det kan han ikke. Hvad er hans ability? Den der med den der node. Ja, tag der. Der. Kan du se? Ui, det koster mig 3 af dem. Ja. Småkage, hold nu op. Og ham der, han kan nok Jeg vil one. gerne se ham i action. Ja. Nice. Okay. Godt gået, bro. Damn, jeg var ked af, at der røg nogle bombardiers, ikke? Ja. Men ham der spydspidsen, er du sindssyg, han gav røvfuld, da en bevægede sig ind. Men det er det, de kan. Det er så nice, de har sådan... du steg level. Unlocks the ability to bring 4 troops with you in your army. Så har du plads til en mere. Ja. Så kan du tage alt det, han beskyttede nu. Og det der. Nå. Ja, det er okay. Så er det dig. Og så kan jeg opgradere den der mellembygning næste gang. Okay, jeg ser lige, hvad jeg kan gøre her. Jeg tager lige så meget, jeg kan. Hvad er det der kontrol? Overwhelming. Ja, men jeg har ikke nogen units, mand. Jeg skulle have fokuseret med på units. Så ja, min plan er at gå... Ikke gå tilbage? Ja, det tror jeg. Men 3 runder tager det mig at komme tilbage. Okay. Jeg skal have 10 wood for at stige level næste gang. Jeg kan slet ikke lave noget. Hvordan er nu, man åbner sine... Den der. Så jeg har rotter. Jeg har ham her. Cultist. Cultist, han har... virker sej. Han er sej. Men det var ham, jeg ikke kunne... Jeg troede, der kunne skydes. Jeg vælger ham her. Helpless can retaliate. Oh shit, det er ikke så godt. Han er sådan en gammel mand, jo. Han ligner også en gammel mand. Ja. Så. Men for eksempel forskellen på det her og Heroes er, i Heroes der kan du kun købe units når ugen er om. Her der er det hver dag, der stiger den. Sådan helt sådan skaler. Du kan prøve at se på ham der, om du kan nakke ham der op over dig. Ja, simple, mand. Nogle gange giver de også op. Se, det altså der. Nå. Jeg skulle lige sige... Han gav op. Han gav op. Fordi du er for stærk. XP-ting, ikke? Ja, enten eller. Du har styr selv. XP, det er meget XP faktisk. Det er 1000. Okay. Sådan. The first 2 battle rounds. Cunning gives all your troops 10 melee, 10 range, 10 defense. 2 rounds. Det er faktisk vildt fedt, det der. Ja. Og jeg vil gerne være cunning. Så har du clearet det område der. Fair, det betyder også, du kan klare dem. Destiny... Det kan jeg ikke, hva'? Hvad for noget? Nej, jeg skal her rundt. Ja, du skal der rundt.
Ved du hvad? Det er fint. Jeg mangler silke. Ja, jeg mangler også ting. Okay, jeg er nødt til lige at gå tilbage til mit kasse. Og så hvor mange penge jeg har, men jeg kan bare ikke gøre noget. Jeg kan intet gøre. Nej, det er sådan lidt frustrerende, Ja, ikke? ja, Du er jeg skal- rig, men du har ikke noget at bruge penge på. Ja, præcis. Jeg tror jeg går derop. Det er planen. Sådan. Good Der... harvest. Plus 900 guld. Ja. Jeg har stadig kun 2 silke. Jeg skal bruge noget mere silke. Ja, du skal finde, enten være heldig og finde det et sted. Du kan se alt det der shiner, ikke? Altså, så. Ja. Det er amber. Silke, det ligner sådan en spole. Det er sådan en garn, faktisk. Og så skal du se, om du kan komme... Lige måske top op på units, og så finde et andet sted til. Du kan i hvert fald... Du kan altid sælge bygning, og så lave en ny. Jo. Ja, eller jeg kan lave næs. Det er også lidt... Det er også lidt fristende, det der. Ja. Du åbner op for begge to, så det er enten... Og se. Det er range, mand. Ej, jeg gad godt at have Det er dragen, tit. man. Dragen ser mega nice ud. Nå, jeg tror, jeg starter med det der. Nu må jeg vente lidt på dragen. Ja. Så får jeg brugt på et eller andet. Du skal tænke på, at du får på et tidspunkt en ny bygning, eller en ny by. Og så kan du altid fokusere det på der. Der er træ. Der er faktisk træ lige der. Jeg ved ikke, om du lader mærke til det. Prøv at se her. De her bygninger, ikke? Jeg tager lige over hurtigt. Se, de har sådan nogle sten. Så kan du se bombmaker. Så kan du opgradere dem til et eller andet. Okay. Sheng. Jeg ved ikke hvad... de ændrer sig. En Huan Grenadier, Ja. en Sheng Grenadier. Og jeg ved ikke helt om... Jeg skal lige prøve at se, hvordan det ser ud hos dig. Så kan du se, hvordan de ser ud herinde. Så ændrer de sig. Fedt. Bombmaker, Sheng. Så Ability Racing to the Sun, ikke? Så hvis du tager ham her, Spell Damage, så ændrer deres ability så. For du har opgraderet til ham her. Mandate Guard. Han kunne også have været one man. Men det er det, alle factions fungerer på en anden måde. Det er fedt. Jeg giver turen videre til dig nu. Ja tak. Ja tak. Så nu må vi se, om jeg kan... draft some troops, altså. Ej, det er virkelig også vigtigt med XP, ikke? Ja. Så man kan få de der ekstra tropper, eller Ja. man får sikkert også nogle seje spells eller sådan noget lignende. Det hele ændrer sig jo længere, fordi du, som jeg sagde, du skal have de der abilities for at få spells, ikke? Eller de der essence, og det får du per runde. Så nogle gange kan du få sådan noget, så du starter med noget, og du kan virkelig få nogle vanvittige spells. Og se lige over til højre, hvor der er sådan en svævende mønt. Det ser virkelig sejt ud. Ja, så kan du... Jeg kan ikke se, hvad det er, nemlig. Der. Jeg kan ikke gøre så meget endnu. Okay. Det var ikke mange, men... Jamen, de er stærke, de der. Og grund til... Så kan du fylde dem ud... Det er mere. Ja, fordi du har en ekstra slot nu. Det stiger jo bare. Så har du 40 nu. Okay. Sådan der, mand. Plus 2 movement. Open faced. Okay. Det er der. Det tror jeg lige. Ja, tak. 8 defense. Nice. Texas, det er skidt. Ej, nu kan jeg altså gå over langt. Out of movement. Ved du hvad? Det tager vi i næste runde. Ja. Kunne vi se noget af dem der, eller hvad skete der der?
Se, så længe du ikke trykker på sværd, ikke også? For Ja. jeg kan bare lige trykke lige her. Ja, så du kan komme lidt tættere på. Ja. Simple. Perfekt. Okay. Okay, hvad det sige der. Ej, du har også en god her. 41 af de der rotter. Ja, det har lige... Men det er sådan nogle... Det er first units jo, så det er sådan nogle... cannon fodder. Ja. Prøv at slå dig. Ej, ja, alligevel... Rykker han bare hen. Se, aggression, target friendly to gains +1, ikke? Eller +10. Ja. Jeg kan give den til ham. Og han er mere farlig, fordi han giver mere damage. Eller ren calculation, fordi at hvis jeg dræbte ham, så vil han dræbe flere af mine. Sådan der. Jeg kan godt lide det her spil. Jeg synes det er fedt. Det har virkelig også fået gode reviews. Jeg tror, der har sådan omkring 6.000 bare very positive reviews. Ja. Okay, så lad os se. Kan jeg gøre noget nu? Ja, tak. Sådan. Endelig. Hvor har du bare meget guld, mand. Sådan der. Trading post. Så hvad er mine units? Nice. Legion. Study devotion labor leads to research that improve the troops. Okay, så det her det er sådan noget research, du kan unlock, der gør dine ting bedre. Så det, mine units er sådan en her. Legionnaire. Det er min sidste unit tier. Der har du kisten. Du har også begyndt at få penge, mand. Det er der stensikkert. Weapon rack, tag den. Source of power. En blå en. Emancipator. Det er fedt. Så kan du se den der? Den er i din inventory nu. Så kan du altid give det til en af dine andre karakterer. Når du får en. Ja, når jeg får en. Kan du se? Simple. Altså, du er easy. Okay, han vil gerne kæmpe, eller hvad? Det er i orden. You got it, mister. Du kan se, der er ham der oppe i toppens tur. Der er sådan en aura om ham. Okay. Ja. Ham der. Okay, så... Ja, lad da bare ham komme til mig. Han er melee med alle sine. Ja, præcis. Og rykker frem der og aktiverer. Rykker frem foran dine range units. Den der, ikke? Ja. Jeg kunne ikke bruge hans... Nej, det er fordi du rykkede helt op, så skulle der rykket en inden. Han er altså nice. Jeg kan virkelig godt lide hans bue. Du skal have noget andet essens. Ham der han kan skyde. Nej, han er ikke så god. Han er out of range. Og det er close combat troops. Nå, så kan jeg ikke mere lige nu. Sæt ham foran ham der. Og så aktiverer billedet. Hvad så? De er så gode, de der units der. Ryk ham lidt frem, og så gør det samme igen. Okay. Han er broken. Kan du skade ham? Med ham der? Ham der? Nej, han er stadig out of range. Damn. Okay, han er... Du kan se hans range. Kan du se den der røde stiplede linje? Det er hans range. Ja. Så du skal... Se, nu har du flere spells, fordi nu er der gået noget tid. Du mister kun 4 troops. Det er en guldmine, det der. Nice.
Der var en woodmill længere fremme. Hvad står der? Axe. Castus Mal. Er det jeg er? Ja, det er sgu da mig. Sygt, så fik jeg en gratis økse. Ja. Nice. Det var da dejligt. Den er claimed. Sådan der. Vil jeg gerne videre, eller vil jeg gerne prøve at komme herned? Hvem er jeg? Ved ikke, hvad der er her. Okay. Men hvordan er det her spil anderledes fra eksempelvis Heroes? fra Heroes? Ja. Okay, i Heroes, der er det sådan, at når i de gamle Heroes, og jeg stoppede med at spille efter 7'eren, ikke? Men for eksempel, lad os bare tage Heroes 3 som eksempel, fordi det er det er inspireret af. Der har du ikke alt det her rundt om. Der har du det hele her. Og så går du ind i byen, og så viser den dig ligesom sådan et lærred af, hvordan byen ser ud indeni. Og så bygger du bygningerne der. Okay. Men du ser det kun, hvis du Der går kan jeg ind. lidt bedre lide her, fordi der kan du se, hvor alt er sådan fysisk. Og når du udvider det, ikke også bygger væg og sådan noget, så ser du det hele tiden på mappet. Okay. Du ser alt, og bygningerne er opgraderet, ligesom du opgraderer, du kan se det en gang med at blive bygget, ikke? I Heroes, der bliver de bare bygget. Okay. Så der er forskellen der, og så krigene er næsten det samme. Du har også bare din hero, og han er der, hvor han kan angribe, ikke? Men det kan du også her, det er bare med spells på siden. Men konceptet er mere eller mindre det samme. Du går på sådan et map, men der er det sådan lidt mere... Du er mindre. Du er ikke lige så synlig, som du er her. Du kan også huske at tage den der hjem der. Nu har jeg rigtig meget. Okay, her. Ja. Så kan du... Maybe for the wireless. Ja, så gør du sådan, så du kan unlock de der ridder. Fordi lige nu har du kun de der hunde. Ja, hvor du er. For jeg tænker jo, at de 2 første runder af hver min tur, der er alle mine tropper jo ekstra seje. Så jeg tænker, at det vil give mening for mig at fokusere på kavaleri. Ja, jeg kan slet ikke. Ej, jeg har bare ikke nok plads. Og 9 kultisten. Jeg kunne ikke, jeg har ikke plads. Det er det. Ellers så havde du valgt. Ja, fordi jeg mangler ikke penge mere. Så nu kan jeg lave de her. The Scholars. Nice. Jeg skal se, hvad har jeg ellers at arbejde med her. Rats. Ja, så kan jeg opgradere rotterne. Ej, så mister jeg... jeg tager de her. Jeg tager altså de her. Ja, jeg tager de her. Jeg vil gerne have cultistsene, mand. Nu kan jeg kunne købe en wielder, det vidste jeg ikke. Jeg så lige, der stod 1 ud af 2. Så har jeg plyndret alt, hvad der var heroppe. Du kan også opgradere dit slot, tror jeg. Eller i hvert fald, du kan også opgradere noget. Du kan se ned i minimappet, du har sådan en pil op ude foran dit billede. Det betyder, du kan et eller andet med dine bygninger. Det er i hvert fald ikke den. Jeg mangler 10. Like det. Jeg mangler wood igen. Like den. Er det den? Ja, det er den der, så du kan lave sådan en der. Så kan du opgradere bombmakersne til de der. Prøv at se bygningen! Det ser fedt ud! Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide blå flammer. Hvad fik jeg? Jeg fik ikke taget det der. North of Power. Movement? Ja tak, man. Det har du også savnet. Ja, jeg har. Min movement er virkelig dårlig. Okay, jeg kan købe en wielder mere, så det gør jeg da lige. Det var ham, jeg ville have. Hvad kan han? Offense. Sådan. Han ser sej ud. Han ser bad ud, mand. Sådan der. Så nu har jeg en wielder mere. Men det kan jeg ikke gøre, fordi min by ikke er opgraderet. Ja. Så kan du se, fordi jeg har bygget towers. Så når de angriber mig, så har jeg towers. Hvad er han? Han er melee. Så cultists og rotter. Vent lidt, skulle jeg måske have opgraderet rotterne først?
Det skulle jeg have gjort, skulle jeg ikke? Ja, jeg er dum nu. Så nu skal jeg... Okre der rotter. Ja, men du vil hellere have Scholars, jo. Ja, nu har jeg rotterne også. Ja. Ja. Når du får nogle Scholars, ikke? De sparker røv. Jeg fik aldrig taget dem, gjorde det? Nej. Du skal drafte den først, ikke? Sådan der, ja, Hvordan gør jeg? Eller vil du hellere have en af den der, eller 19 af de andre? Ja, lige præcis. Jeg ved Sådan det godt. der. Jeg ved det godt. Ja. Okay, lad mig lige se. Worthy. Ja, det kan jeg ikke. Der er ingen chance, jeg kan ikke gå derind. Risky. Risky. Og ja, hvad er det for noget der her? Han skal lige have et level eller sådan noget. Var der ikke sådan en woodmill til højre for dig? Lige deroppe? Er det ikke en woodmill? Nej, det er ikke en woodmill. Hvem er længere til højre? Der er en woodmill der. Der er ikke der. Helt til højre, helt til højre. Lige der. Nå ja, her. Der, det ligner en woodmill. Og hvad er den der statue, du går hen til nu? Sunken Treasure. A low growl emits from the statue. Only with amber would my secrets be given. -5 af dem heroppe. Ja, man. Sådan. 10 offense. Ham her, han bliver altså sindssyg. Problemet er, jeg kan ikke... Jeg er nødt til at lige se, hvad fjenderne er her. Jeg skal lige gå over der. Jeg mister bare penge nu også, ikke? De der... hvad hedder de? De der her, ikke? De er lort. Nå, ja. Det er bare zombier jo. Jeg skal have de her. Og rotterne. Jeg kan have 100 rotter. Og så skal vi finde ud af... Er der noget at gøre? Nej. Jeg kan ikke se det. Jeg skulle gøre det. Køb nogle units, når du har nogen, inden du går videre til næste del. Du kan også opgradere. Ej, hvor ser de fede bare på billedet. Så skal du næsten... Altså de der sparker så meget røv. Du kan købe 4. Du kan opgradere de 6. Sådan der, og så kan du købe 10 nu. Bum, mand. Ej, det er vildt nok. Ja. Der ligger wood lige der, faktisk. Op over den der pengepose, du lige pegede på. 5 wood, mand. Nej. Det er 10 wood. Okay. Ja. Jeg tror, du skal bare fokusere på at komme til den der wood farm der. Eller der er også wood derinde. Men han er insignificant, brother. He's not even worth your time, man. Sådan. Fedt. A great hemlock. Plus 5 wood. Nice. Hvad er det, der aktiverer det der? Challenging. Tror du ikke, det er noget, der bare kommer? Ja, tag ham, mand. Du ved godt, challenging er faktisk svært. Ja, men du er erfaren, ikke?
Jeg kommer så meget til at dø. Nej, hold nu om. Jeg kommer så meget til at dø, bro. Jeg siger bare, at du kan klare hele det der game med ikke at få en udfordring. Ved du, hvordan de der fungerer? Nej, Prøv at se. de ser skræmmende ud. Ja, de der, de er hjernedøde. Den ser... ja! Slap af, mand. Ja, du skal igennem den der, for at kunne komme ind til de andre. Okay, damn. Det koster bare så meget. Han er dormant, okay. Hvad er det her? Spell target. Nej. Nej. I think I'm gonna die, dang, brother. Kan du ikke autokill noget med spells? Nej, jeg dræbte. Jeg skader ikke nok. Det... Ja, okay. De flækkede mig, mand. Wow. Ja. Hvor har de også sindssygt powermæssigt. Det var da helt vildt. Og der fik du ramt. Ja. To du fik ramt på eller sådan noget. Ja. Men det dør nu. Damn. Rest in pieces, man. Nej, de tog alt mit shit. Det tog shit. Det tog rigtig meget det nu. Nå, sådan. Okay. Du fik det igen? Ja. Risky. Tag nogle tropper så. Tag nogle tropper. Ikke? Ja, men jeg har ikke nogen jo. I'm poor people, bro. Okay. Damn, jeg blev raped. Okay, jeg sælger den her. Jeg har masser af wood på se. Jeg får 2 wood per tur, selvom jeg ikke har en woodmill. Eller en woodmill på basen. Vildt nok. Jeg overvejer lidt, fordi nu er det risky kun. Ved du hvad? I never been a bitch. Men var de sindssyge, de der øjne der? Det var helt åndssigt. En af vores fjender, ikke også, er de der typer der. The Swamp People. Ja, og han har kun de der 2 tilbage. Ja, og Mother er ikke så lem. Ja, det skader ikke mig særlig meget, det der. Så giver vi dem lige power up. Det er også sindssygt, at han kan blive ved med at angribe, mand. Han er galt, mand. Han er altså en svær modstander. Ja. Se, smuk. Wow. Han angriber der bare 3 gange hver runde, mand. Det var da helt vildt. Sådan. Nu vinder du. Ej, hvor var det sindssygt. Han var en hård modstander, mand. Fuldstændig, mand. Den var svær, den der. Jeg mistede jo min hero på det. Jeg fik også level for det. Hold okay. You will gain 1 risen per turn. Højre side, mand. Højre side. Ja, bro, men den her taler til mig. Jeg tropper, mand. Prøv at se det her. Ja, men... Du har brug for flere tropper. Ved du hvad? Du har ret, jeg skulle ikke have gjort det.
skal trykke long term. Ja, jeg kan ikke engang revive min karakter endnu. Damn. I paid the price, man. Easy, they flee, man. Yes. Taxes. Taxes, bro. Ja, du har brug for det faktisk, fordi du har jo så mange units, du kan få forskellige units. Og ja, hvad sker der? Jeg er level 2, mand. Okay, man. Der er så man. Den er svær. Det er alle tre er gode. De første, altså 1'eren og 2'eren og 3'eren kan du altid få, men den movements ting, den er ikke altid garanteret jo. Du kan opgradere dit slot nu. Og nu kan du købe en wielder mere. Hvis du havde pengene selvfølgelig, ikke? Ja, nej, jeg har penge. Sorry. Worthy. Jeg er så på skidet, men jeg skal tilbage. Ja, du skal tilbage her, jeg tror. Ja. Du har heldigvis også penge til det. Jeg har dummet mig. Jeg skulle have taget det der med units der. Ja. Det har du fuldstændig ret i. Jeg sad og prøvede at presse dig, men you wouldn't listen. I didn't listen, bro. Why didn't you listen, I don't know, Lish? Because I'm stupid. Du er stadig nede på dine 3 tropper, det er bare for lidt, altså. Risky. Vi tager det her. Damn, man. Den der kamp, den var slem. Nu kan du købe en wielder. Nu har du råd til det. Koster det kun 3.000? Men jeg skal også lige herop. Master Wu. Får du 5 af de der gratis. Han er mage. Han stiger der. Jeg har mig lige ventet med at få nogle tropper. Ja. Okay. Lad os se. Human, de der hunter. Risky, så det er ikke et loss, men det er risky. Look at them swarm people, brother. Ja, de virker ikke så farlige. Seriøst, de der øjne der, de var jo så vilde. Altså, de der øjne, der kunne skyde, ikke? Ja. Det var den primære årsag til, at han vandt over dig. Ja. Så du, hvad de gjorde på mig, mand? Ja, men det var helt vildt, jo. Rotterne er lige meget, nemlig. Om jeg mister dem. Fordi rotterne er så insignificant at best. Okay. Det begynder at blive lidt farligt nu, mand. Er det ikke rigtigt? Jeg tror faktisk, jeg dør. Jeg tror faktisk, jeg dør, brother. Hvis jeg skal være helt ærlig. I think I'm gonna die, dang. You so dead, man. Wow. Det er fint, men I'm sorry, but you're gonna die. Jeg er død. Jeg er bogstaveligt talt død. Ja. Nej. Damn, du spiller på hard mode. Ej. Men, i det mindste døde du lige op af din base. Det er altid noget. Ej, nu er bare begge to døde. Ej, det var mit bitch!
Nej, vent! Withdraw! Jeg så slet ikke, han ikke har nogen units på sig. Han griber bare uden tropper. Han er der bitch. Det er snart words, mand. Det står for de gravsten. Fuck the lord! Shit. Hvad står der her? Insignificant. Bro, du har det luksus, mand. Alle er bare insignificant og løber fra dig. Tak for det. Tak for det. Det er dejligt. Så tror jeg, det er på tide, at vi... Ja, jeg skal nok også have nogle tropper. tager lidt ting. Ja, men jeg tror bare, jeg bruger ham til at tage ting. Okay. Og så holder jeg ham her til army. For helvede. Nej, det havde været så sjovt, at du havde startet den kamp der. Nej, det havde ikke, mand. Det havde været 3000 guld lige ud til toilettet, altså. Ej, mand. Lad mig bitte, bitch. Lad mig være, nej. I'm in pain, man. Jeg er insignificant, man. Ja, det er flea, man. Like, they should have done from the beginning, man. Se, der er en økse. Ej, hvor er det sindssygt, det her. At jeg er ude til det her. Revive 2000. Det er så meget det værd, man. Jeg har så mange penge. Problemet er, at jeg har ikke nogen units. Jeg tror bare, han bliver her. Ja, okay. Ashing Festival. You wanna join? Jamen. Hvad kan jeg så sige? Du kan trykke på pilen op, træk dem op eller mass move. Du har plads til dem jo. Sådan der. Så har jeg to. Så har du bare fået en ørn, altså. Eller en phoenix. Bare sådan uden grund. Hvad er din stærkeste units, du kan bygge? Du kan se der i den der kæmpe i midten der. Den store byggeplads. Der. Port of War. Så er der Civil Service. Seeker Temple er din main. Altså din sidste unit, du kan bygge. Og så kan du se tier 1, ikke også? Det er hvad den er, og så opgraderingerne her. Han ser sej ud. Ja. Han laver Court of War. Okay. Du kan da bygge den. Nej, jeg bestiller. De er så badass, det der. Utile. Har de altid været dernede? Hvad er futile? Futile, det er umuligt. Ja. Du kan også se det på farven. Rød er sådan ikke den bedste farve. Du har de der heste der ikke bliver brugt til noget. Ja. Og du har også de der hunde. Og de er seje. Jeg har... Ja. Jo, jeg har råd til dem. Ja. Du har råd til 5. For helvede. Futile. Alt er futile. Der er trolden, der står dernede. Jeg kan ikke engang gå hernede, mand. Det her, det er futile. Der er en base her. Level 4, ja tak. Ved du hvad?
Jeg ved godt, at jeg skal tage den her, ikke også? Ja, du burde tage den. Jeg burde tage den. Men prøv at se. En movement. Jeg er nødt til at tage den her. Jeg er nødt til det. Det er alt for godt movement. Vil der være you do you, mand? Og så kan jeg gøre mere. Ja, fuck. Hvad vil det koste mig at lave den der? 10 Den ser altså også sej ud. Ja. Hvad tier 2, så får han ned på ryggen. Okay. Thank you. Nå. Det kunne være, jeg skulle undersøge. Hvor kan du gå hen? Du kan gå herover. Jeg kan tage den der kist. Jeg kan godt lide musikken også. Okay, det er fint. Så er der noget der. Source of power. Det vil jeg lade dig om. Nej, der står Cage Prisoner, så det er sikkert simple. Prøv at se, det var futile for din karakter, den anden karakter. Så kommer din herre der nu. I will do this. Jeg mangler. Har du set, hvordan din base er blevet udviklet? Den har fået sådan et tempel op i bjerget. Ja, fedt. Okay. Her, der skal vi altså have Skywatch. Jeg vil have Skywatch. Og hvad kræver det? Det kræver stadig det silke der. Det er den eneste ressource, jeg ikke lige har. Ja. Jo. Jeg har jo en silk mill. Hvorfor laver den ikke noget? Den laver penge. Den der. Den laver ikke silke. Den laver penge. Jeg har en source of power lige der. Nå, der er slet ikke se. Burde jeg da også besøge sig. Den har jeg visset. Jeg kan ikke engang tage rotterne, mand. Ej. Risky. Ved du hvad? Jeg har ikke lyst til at prøve igen med risky. Jeg tager det stille og roligt nu. Ikke så meget pjat. Jeg skal derover. Jeg skal have et liv. Jeg kan ikke så meget. Jeg ville ønske, at jeg kunne sidde og game med dig i flere timer. Men vi bliver nok nødt til at stoppe om 10 minutters tid. Jeg skal arbejde i morgen. Det er rigtigt. Men jeg kan lige smadre lidt mere. Væk med dig. Og han vil gerne kæmpe. Okay. Det er ordentligt. Have it your way. Er det kun i morgen, du arbejder, eller var det også torsdag? Nej, jeg arbejder 3 dage. 3 dage. De badass, de der, man. Prøv at se dem. Men så dig, okay. Hvad kan det, du kan bevæge dig derfra, så jeg kan godt gå derfra til. Så står han også på musik, på sig. Okay. Jeg tror, at ham der, han kan godt skyde derfra, hvor han er. Ja, de vil ikke kurere ham. Altså nu. Den er flot, den der. Ja! Okay, shit, mand! Jeg så slet ikke trolden. Vildt nok. Du kan også godt se spellsene i det der, i højre eller venstre side, inden du klikker ind på den der. Er det der? Nej, for eksempel prøv lige at gå ud af det der, for eksempel. Du kan se spellsene der. Der. Og så kan du se, hvad det koster også. Essence i det 4 order, ikke? Og du har 8 order. Så du kan bruge den 2 gange.
Og så kan du bruge den igen. Det er det forskellen er på... jeg mener faktisk også i hvad hedder det? I Heroes, der er det mana, man har. Nu holder der bare på den der. Ja, værsgo. Nej, hvad laver ham der? Han trak ham hen. Okay. Oh my god. Ja, det var sjovt, så længe det var. Man kan kaste nu. Det var fedt lavet, det der. Okay. Jeg tror, det er din første kamp, hvor du... Sej. Ja, jeg tror, det er din første kamp, hvor du rent faktisk får lidt udfordring. Ikke engang, det gør du ikke engang, fordi du flækker dem jo. Du har ikke mistet nogen jo. Ja, du er nok nødt til at rykke frem den her gang. Det er ham der, han vil blive ved med at skyde. Hvem er det så? Det er stadig ham. Det er fordi, han kan stadig gøre noget. Han er jo spear jo, så han har en ekstra range. Bare inspire i stedet for hans ability. Ved du hvad, du skal bare... Så kan du se, at du har unlocket en stærk spil nu. Den der... Nej. Nice! Fedt. Nice. Nice. Fedt. Nå, så kan han lære det. Jeg tror også, du styrer level. Ved du hvad, rest in peace, mand, men sådan er krig. Ja. Jeg ved bare ikke, om jeg synes, det er bedre, end at have 6 tropper. Igen, som jeg sagde, du kan altid få opgraderingerne, men du kan ikke altid få den samme skill. Okay. Prøv at se, du har en plads jo. Du har jo stadig en plads. Så det er ikke fordi, du mangler. Der er hernede, mand. Der er et tempel der. Kan du se forskellen på dit tempel og dens tempel? Ja. Det er det, jeg godt kan lide ved det her også. At man kan tydeligt se, at din base udvikler sig. Jeg tager bare ting, mand. Det er fedt. Du kan gå der og sige noget power. Ja, der er power, bro. Ja, ved I hvad? Tak fordi I så med. Jeg synes, det her spil slapper. Jeg synes, det er rigtig godt. Og jeg glæder mig til, at vi bringer nogle flere videoer, når vi starter en kampagne. Ja, 100%. Ikke for det. Husk at like og subscribe. Og tak fordi I så med. I er dejlige.